Der kommer en optagelse fra et fredsmøde på Hiroshima-dagen den 6. august 2019, arrangeret af Aarhus mod krig og terror. Vi hører først oplæg af Poul Rosbæk for Danske Læger mod kernevåben. Dernæst Kurt Nielsen fra FN-forbundets skoletjeneste, og endelig Carsten Andersen fra Aarhus mod krig og terror. Herefter hører vi en længere engageret dialog og mange væsentlige emner og sammenhænge, som er dømt ud af mainstream-diskursen, og derfor ekstra væsentlig, dog desværre er svingende lydkvalitet. Hiroshima-dagen den 6. august bliver højtideligholdt, fordi det var den 6. august 1945, USA smed den første atombombe mod byen Hiroshima i Japan og slog et par hundrede tusind civile ihjel, inklusive atombomben 3 dage senere mod den japanske by Nagasaki. Godt. Så kan I høre jer selv igen. Man siger, at den, der lever skjult, lever godt. Det er et gammelt ord, jeg siger så. Jeg drager det frem i aften for at betegne den udvikling, som amerikanske og russiske atomvåben, den amerikanske og den russiske atomvåbenindustri gennemgår. Vi ser nemlig i disse år, at der i begge lande fremstilles nye og mindre atomvåben, som er uhyre farlige, fordi de kan friske emotionelle og uegnede stormagtsledere. Bemærke ordene uegnede stormagtsledere til at beordre dem brugt i en konflikt mod en fremmed nation. Mest nærliggende er det at tænke på USA's aktuelle konflikt med Iran, hvor USA anklager Iran for at misligeholde atomaftalen fra 2015 og for at sponsorere terroristiske bevægelser. Så har der her for nylig i Politiken den 29. juli været et interview med professor Ole Væver fra Københavns Universitets Institut for International Politik. Og han udtaler, at verden aldrig har været så usikker, hvad angår atomvåben, som tilfældet er nu. Opsigelsen af den såkaldte INF-traktat fra 1987, INF står for Intermediate Range Nuclear Forces, som begrænsede antallet af atomvåben bevæbnede mellemdistanceraketter signifikant i både USA og USSR. Opsigelsen af denne traktat betyder en alvorlig risiko for genoplivning af atomkapløbet mellem verdens suverænt to største atommagter, USA og Rusland. Og i 21 udløber så startaftalen, som begrænser antallet af strategiske, det vil sige interkontinentale raketter. Hvis præsident Trump stadig er ved magten på det tidspunkt, er der udsigt til, at også den aftale ryger. Tilbage har vi så kun NPT. Aftalen fra 1970, den kaldes på dansk ikke-spredningsaftalen. Den er dog også under alvorlig pres, jævnfører Nordkoreas atomvåben, og nu også Irans ambitioner om at erhverve sig disse. Hvad kan vi gøre ved denne truende situation? Ja, vi kan håbe på, at en mere fornuftig mand kvinde vil blive USA's næste præsident, og at Trump ikke bliver genvalgt, da hans America First har været meget negativ for de internationale traktater generelt. Og så kan vi påvirke den danske regering til at arbejde for en ny INF-aftale, denne gang i regi af FN. Man kunne kalde det en INF International, som avisen Information foreslår den benævnt. Tak for jeres opmærksomhed. Tak. Jamen, tak til Poul. Jeg tænker, at dit oplæg indgår i den samlede debat bagefter, men at hvis der er nogen, der har konkrete spørgsmål til nu, du stod her, så er man selvfølgelig velkommen. Ja.
Jeg synes, vi skal gemme debatten, så vi får det samlet. Vi kan se politikens avis her, hvor mange atomvåben der er i verden i øjeblikket. Er det også forsiden fra i dag? Nej, det er fra 29. juli. Nå. Yes. Jeg hedder Robert Nielsen, og jeg kommer fra FN-forbundet, og tak fordi vi måtte komme her. Jeg tror, vi har været inviteret tidligere og har meldt pas, men nu er jeg her i hvert fald i aften. Og FN-forbundet, det er en NGO, ligesom som andre bevægelser er her. Så vi er jo ikke en del af FN-systemet. Men vi elsker FN. Og det er sådan et kærlighedsforhold, der er, kan vi sige, at man, den man elsker, den kan man også tugte en gang imellem. Så vi er jo sådan konstruktivt kritiske over for FN-systemet. FN-forbundet blev dannet i 1970, og det var en sammenslutning af en hel række organisationer, der arbejdede med det multilaterale med landene og opbakning for FN-systemet. Blandt var det verdensføderalisterne, dem der har den store drøm, og de lever endnu, at verden er én nation, og så har vi sådan en række føderale lande i det. Så FN, og der var også i 1970, der var rigtig mange medlemmer af FN-forbundet, jeg tror, de var 3.000 dengang, og i dag er vi 300-400 og sådan nogle fingre og nogle få. Så hvis der er nogen, der har lyst til at komme ind i FN-forbundet, så har vi brug for alle dem, der har lyst til at være med. Og mig selv, jeg kom ind for nogle år siden, og jeg kom ind i FN-forbundet, fordi jeg er koordinator for skoletjenesten i Aarhus. Det vil så sige, for vi tager ud på skoler og fortæller om FN-oplysninger og laver især meget spilbaseret på det. Min opgave er at få nogle universitetsstuderende eller andre studerende ud på skolerne og fortælle om det. Og en refleksion, jeg lige så har her, når jeg nu kommer her, vil jeg sige, med de spil, vi har her, vi har slet ikke noget om atomvåben. Og det var jo helt naturligt, at vi prøvede at udvikle det for de unge mennesker, vi kommer ud og møder, og det kan være med klima, det kan være med løsning af konflikten i Syrien eller Israel eller Palæstina-konflikten og flygtningekriser. De er meget, meget engageret i det, vi har. Så det ville være rigtig fint, hvis vi kunne lave et eller andet omkring atomvåben. Det kunne være, at vi kunne lave et samarbejde omkring det, fordi det er absolut ikke noget, jeg er ekspert på som sådan, men jeg er så lidt ekspert på, hvad det engagerer de unge mennesker ude omkring det. Men vores opgave i FN-forbundet, det er at skabe interesse for FN og de opgaver, der er. Så vi har, det er jo sådan en lidt bred palet. Vi har, der er menneskerettigheder, der er rigtig, rigtig meget nu det omkring verdensmålene. Verdensmålene er, vi er ude med en masse foredrag omkring af verdensmål. Og så er det selvfølgelig en kerneopgave, som der har været fra begyndelsen af FN, fred og sikkerhed, som det er, som et kerneområde. Og FN, jamen der er jo, der er rigtig mange, der siger, at det er hvad bærer, at man taler meget negativt om FN, at det er et sted, der kan ikke træffes beslutninger. Der kan ikke, det er en snakkeklub, og det er det rigtigt nok. Jeg tror, at Fidel Castro engang talte 4 timer på generalforsamlingen. Jeg tror, en anden generalforsamling i Cuba, der snakkede han over 7 timer. Det var en mand af mange ord, men også en farverig personlighed, som vi måske kunne mangle lidt i dag. Så og så er det Sikkerhedsrådet. Sikkerhedsrådet er jo et 15 medlemmer, og der er 5 medlemmer, der er de permanente medlemmer, og de kan på alle de beslutninger, der er i Sikkerhedsrådet, kan de nedlægge veto. Og så det er, jeg kan sige, det er jo en meget konsensuspræget organisation. Men Sikkerhedsrådets opgave er jo at være ind over fred og sikkerhed. Men afspejler jo afslutningen af 2. verdenskrig, og hvem der vandt 2. verdenskrig. Og det er de 5 store vinderlande, der så er i det her. Men FN, jamen det er da den mindste ringe, vi har. De 193 lande, tænk sig, 193 lande har et sted, hvor vi kan mødes, og vi kan tale om de alvorlige spørgsmål, vi har.
Hvis vi ikke havde FN, så skulle vi vel til at opfinde det. Vi havde Folkenes Forbund indtil 2. verdenskrig, men ja, vi har det her organ. Og så er der ups and downs på FN-systemet. Jeg synes jo, det er jo fantastisk, at FN har sat sig i spidsen for en klimaaftale. Og det er, jamen, så er der så nogen, der dropper ud. De kommer forhåbentlig ind igen en gang. Men vi har været verdens lande er blevet enige om klimaaftale. Vi har de 17 verdensmål, som vi også er blevet enige om. Så der, det kan godt være, at det er en snakkeklub, der er rigtig meget gang i. Og som du så sagde med atomaftalerne, ikke? Jamen altså, ja, vi har haft de her bilaterale aftaler, men jo mere vi kan få det ind i det brede perspektiv mellem landene, ind i multilaterale, vi kan få det ind i FN, ikke spredningsaftale og forbud mod atomvåben, som er der er jo nu, som er jo en ny aftale, at vi kan ind i FN-systemet, så det får hele verden med. Det er det jo FN ikke har, som man har i som EU. EU er en overnational institution. Det er jo ikke sådan, vi kan gå ind og tvinge landene på det. Så det er en konsensusorienteret organisation, og vi skal ind i den. Og en retsorden, der er i det her, domineret af stormagterne. Det er Hiroshima-dag. Næste år, det er 75 år. Og det er jo... Hvis jeg tror, hvis man går ud og spørger folk... jeg tror sgu ikke, at folk er så oplyst om det, men det kan være, I ved bedre, om hvad der er for 74 år siden. Så det er jo i hvert fald en ting, vi er forpligtet til at fortælle, som en af de store krigsforbrydelser, der skete. Jeg ved godt, der er mange forklaringer på, at der var mistet en masse soldater i Japan i en invasion, men kan de undskylde, at man kaster sig med et forfærdeligt våben? Det synes jeg ikke. Hverken i Hiroshima og Nagasaki. Og så skal jeg sige, det er jo sådan, så ikke så meget det her. Det er min så meget subjektive vurdering, og det er jo, skal jeg sige, hvor er min bekymring omkring det. Ja, men det kan godt være INF-aftalen, den man går ud af den. Det kan være, at man arbejder videre, det kan være, at der kommer Kina med ind i det her. Det, jeg synes, det er meget bedre, som du også sagde. Vi skal have sådan noget ind i FN-systemet. Men selvfølgelig også, at der er rigtig forpligtelser på det. Og overvågning. Men ellers er min bekymring, det er ved Mellemøsten. Vi har Iran i dag. Vi ved jo, at Israel har atomvåben. Det har de jo haft altid, eller det har de haft det rigtig, rigtig mange år. Men de jo ikke engang. I dag har de jo ikke, nedkender de sig jo ikke, de har atomvåben. Men vi ved jo, at de har rigtig mange. Nede i Dimona-centret der, de har haft at lave deres atomvåben. Saudierne har det sgu nok også. De har det via, de har betalt for Pakistans atomvåben, har jeg i hvert fald hørt og læst nogle steder. Men de er jo så beskyttet af den amerikanske atomparaply. Så Mellemøsten er et sted, der også kan gå under ukontrolleret brug af atomvåben. Jamen, hvad hvis ISIS eller ISIS havde fået dem? Har de haft sådan tilværende med det? Det tror jeg sgu ikke. Som trængt de var. Det er vel sådan det, man alle kan frygte, at der er nogle organisationer, der får fat i de her våben. Ud fra Europa, ja, vi har jo egentlig den her terrorbalance, den har vi jo levet med i mange år under den kolde krig. Ser vi lidt på Asien og kommer derud, der er rigtig mange konflikter i Asien i dag. En, der tales meget om lige nu, det er Japan og Sydkorea. Det er sådan noget helt gammelt noget for 2. verdenskrig. Der er så ingen af dem, der har atomvåben. Det har de så lidt nordpå, i Nordkorea. Og der er så Trump jo ude og synes, at han snakker med ham der Rocket Man fra Nordkorea. Men der er mange andre konflikter i Asien. Omkring det sydkinesiske hav. Vietnam. Vietnam-Kina. Det skulle ikke undre mig, om Vietnam en dag fik atomvåben. De andre, der føler sig truet, Indonesien, Filippinerne især, er jo sådan et sted under den amerikanske atomparaply. Og så har vi selvfølgelig Indien og Pakistan, som også de er jo hele tiden i strid op i Kashmir. Og grænsestrid mellem også med Indien og Kina, de to
voksne nationer i Indien, der er rigtig meget på vej frem. Så jeg synes, pas på med, at vi ikke har fokus i Europa, men vær meget orienteret om, hvad er det, der sker i Asien. Og det var jo en begivenhed i Asien, vi sidder ved. Derfor vi er her i aften og markerer der. Så det synes jeg i hvert fald er et sted. Og så sådan til sidst, det er jo, at jamen det, vi skal jo bruge FN. Vi skal alle os her, vi skal altså støtte FN-systemet som den organisation, hvor vi har det multilaterale, og ikke, jamen det er fint godt, at Rusland og USA begynder nogle, de laver nogle aftaler, men lad os få lavet den så brede som muligt, og støtte op omkring de aftaler, der er i FN-forbud mod atomvåben. Hvad vi jo ikke støtter i Danmark, fordi vi er begrundet i, at vi er medlem af NATO. Men stor opbakning til FN-systemet, hvad vi selvfølgelig også synes i FN-forbundet. Nu kan jeg også se i mange sammenhæng her, at NATO er FN's fredsdag i markerer i den her sammenhæng. Så det vil være mit det sidste, men fokus i Asien. Tak til Kurt. Og ja, det er jo Aarhus mod krig og terror, som har taget initiativ og arrangeret mødet her. Og vi er jo rigtig glade for, at vi kan have et samarbejde med både danske læger mod atomvåben og med FN-forbundet. Og vi tænker, at vi har jo fælles interesser meget på det simple, at det er hammerfarligt med de her våben, og at hvis man skal leve i fred, så skal man fjerne de ting, som truer og som risikerer at gå galt. Og at FN jo netop er det sted, hvor man kan lave aftaler om det. Men når vi så synes, at det er påtrængende med atomkrigsfaren nu, og man kan sige, at det er måske mere farligt, og der er større fare for en atomkrig, end der har været under det meste af den kolde krig, så er det fordi der ikke er de der mekanismer, som kunne stoppe det, som kunne få politikerne til at optræde rationelt og ordentligt og tænke, skal vi nu det? Det, som er sket ændret siden den kolde krig, det er flere ting. For det første, så sker der det, at der er en udvikling af våbnene. Der er to ting, man laver de her mini-nukes, altså mini-atombomber, som man omtaler som anvendelige atomvåben. Ud fra, at man tror, at begrænset atomkrig er muligt. Og sådan en mini-atombombe, den er 3, 4, 5, måske 7 gange så stor som den, der blev kastet over Hiroshima. Så den er ikke så stor, som de andre, vi i øvrigt har. Men så er det også det, at man jo så fortæller, at nu har man lavet et skjold, missilskjold, som kan gøre, at politikerne kan tro, man kan slå først med atomvåben, og sådan, at der ikke bliver slået igen. Det går helt tilbage til Reagans stjernekrigsprojekt, hvor ideen var, at russerne havde så mange atomvåben, så man kunne ikke bare bombe, så fik man noget selv i hovedet, og verden blev udslettet. Men nu med missilskjoldet, der biler, i hvert fald dem laver missilskjoldet, politikerne ind, at så kan man med et første slag fjerne de fleste af russernes atomvåben. Og så de sidste, de er tilbage til at slå igen med, dem kan man pille ned med missilskjoldet. Og det giver igen den her idé om, at en begrænset atomkrig er mulig. Hvis man snakker med fysikere og sådan noget, så ved de godt, at når vi snakker den her størrelseorden, så vil det, vi er jo så meget skidt og lort op i atmosfæren, så vi går til i en atomvinter. Men det er farligt. Og det, der er nok så farligt i det, det er, at man ikke taler sammen. At det her med dialog, det er væk. Man laver fjendebilleder, fuldstændig unuancerede fjendebilleder. Rusland er forfærdeligt, og de vil kun det onde, og
Putin, han er der i hvert fald sådan, det er lige før han er værre end Trump. Og Iran, det er jo, det er jo selv i Mellemøsten, og hvad han nu hedder, deres præsident dernede, det kan jeg ikke lige huske i øjeblikket. Han er i kategori med Putin. Der er i hvert fald ikke noget forsonende at sige om ham. Og det der med at forsøge at forstå, hvad ens modstandere tænker, og hvorfor de gør, som de gør, det er en by i Rusland. Det findes ikke. Der er ikke nogen politikere, der siger, jamen lad os nu lige prøve at forstå dem. Nej, de skal have med grovfilen, og så kan de lære det, kan de. Og så skal vi være markante og stille os op. Og så har vi jo ellers en gammel erfaring for, at det er det modsatte, der hjælper. Og at hvis man handler med hinanden, hvis man besøger hinanden, hvis man kender hinanden, hvis man har kontakter på alle mulige niveauer, så er det med til at nedbryde konflikter, og det er med til, at en truende konflikt, den bliver man, kommer man til at se mere nuanceret på, så at, at man kan finde andre løsninger. Men vi får nærmest at vide, at det er farligt at have forbindelser. Altså bare sådan noget som at handle, at hvis russerne de vil bygge gasledninger og sende gas til tyskerne. Det er jo sådan, skulle man sige, så bliver russerne afhængige af at kunne handle fredeligt med tyskerne og skal bruge de tyske penge. Og tyskerne er afhængige af et fredeligt forhold til russerne, fordi de skal bruge deres gas. Men nej, uha, så bliver man afhængig af hinanden, så det er farligt, og det skal Danmark i hvert fald forhindre. Og det gør jo det her klima, at alle tror, at de andre er så unge, så de kan finde på at bruge atomvåben. Og det er næsten det værste ved det, fordi når man så er i alarmberedskab og sidder og kigger efter og tror, nu angriber de sgu snart, så hvis der sker et eller andet, så kan man jo være så bange, som man trykker på knappen. Og derfor så det der med at være i alarmberedskab og tro, de andre vil angribe, det er med til at øge risikoen for en atomkrig ved en fejltagelse. Der har været adskillige sådanne mulige fejltagelser. En af de mest berømte var sådan, den har lavet en film om en dag, hvor der var en russer på vagt der, der skulle sidde og overvåge, som så noget på sin skærm, som lignede en atomraket, der var på vej. Og i stedet for at følge proceduren, som ville have udslettet jorden, så tænkte jeg, at det kan sgu ikke passe. Og så viste det sig, at det var atmosfæriske forstyrrelser, der havde skabt sådan et forkert billede. Og heldigvis for, at han havde mod til det. Han kom vist en dag i fængsel for det. Ja. For halvanden år siden, to år siden, jeg ved, og det er nok to år siden, tiden løber, der var det tilsvarende på Hawaii, at der blev udsendt advarsel til alle indbyggerne på Hawaii, at de skulle søge dækning og så videre, fordi at der var et storstilet missilangreb på vej. Og den der alarm, den kørte i flere timer, før den blev aflyst, fordi at det viste sig, at det var en fejl i EDB-systemet. Og så er det meget godt, at Hawaii de har en vis varslingstid. Men gav vide, om russernes EDB-systemer er ret meget bedre end amerikanernes. Og hvad, hvis der sker sådan en fejl i det russiske EDB-system i dag? De har altså ikke flere timer til at finde ud af, at det er en EDB-fejl. De har vel 20 minutter. Så der er en fare for, at der kan komme en atomkrig, og den er større, end den har været i mange, mange år. Måske var det noget tilsvarende der midt i 80'erne, hvor man snakkede om de der nye mellemdistancer, men ellers så har det ikke været så farligt, som det er nu. Men det er så det. Og så er vi jo ligesom i andre NGO'er. Vi vil jo gerne gøre noget ved det. Vi vil gerne have. Og hvor er det, vi kan gøre noget politisk? Jamen, vi kan prøve at sige, jamen, hvordan er det, vores regering agerer i det her? Og vi kan forlange, at vores regering, de skal gøre noget for at nedtrappe konflikterne og for at undgå, at vi fremmer atomkrig og optrapper konflikterne, hvis de skal forsøge at få vores politik tilbage på FN-sporet. Men hvad gør regeringen? Og det er vi nødt til at se på, hvad gør de i de konflikter, der er? Altså, og der er to
væsentlige konflikter, hvor der man snakker om, eller hvor atomtruslen den spiller ind. Der er konflikten mellem USA og Rusland, eller konflikten mellem Vesten og Rusland. Og hvis man skulle gøre noget ved det, så skal man jo have dialog med russerne. Så skal man have handel med russerne. Så skal man sende diplomater over og snakke med dem. Så skal man prøve at komme frem til at få aftaler med dem osv. Men hvad gør man? Vi blokerer for handel med dem. Vi laver blokade på forskellige varer, vi ikke vil sælge til dem, og vi laver blokade for, at vi ikke må bygge den der Nord Stream 2, og man sender danske soldater helt op til den russiske grænse, og de flyver med danske jagerfly rutinemæssigt ind imod den russiske grænse og drejer af lige sidste øjeblik. Når russerne gør det mod os, så er det selvfølgelig en trussel, som vi skal svare på. Men når vi gør det, så er det for at forsvare Estland. Og der er det jo vigtigt, at man prøver, i stedet for at bare opstille det som om, at det er de andre, der er onde, så prøve at forstå. Jeg ved, hvorfor de tænker sådan. Nå, den anden konflikt, hvor vi også agerer noget uheldigt, det er så konflikten mellem USA og Iran. Der blev lavet en aftale, som skulle forhindre, at Iran udviklede atomvåben. Og aftalen blev indgået på de betingelser, at Iran sørgede for, at deres atomkraftværker de kun var til fredelige formål, og de ikke berigede uran til mere end det niveau, som, hvor man kun kan bruge det til atomkraft. Og til gengæld for det, så skulle USA og Vesten ophæve nogle af de økonomiske sanktioner, der var mod Iran. Det fungerer FN, de overvåger det. Det er FN's, det internationale atomenergiagentur. De inspicerer, og de har udgivet den ene rapport efter den anden, som siger, at Iran overholder aftalen. Trump var utilfreds med aftalen, og han opsagde den. Og han indførte så sanktioner, forbud mod at handle med Iran. EU forsøger at redde aftalen, det er fint. Jeg siger, at vi skal bevare den, og vi skal forsøge at vedligeholde den, og det er fint. Og jeg tænker også, at vi skal gøre, hvad vi kan for at sørge for, at det internationale atomenergiagentur de bliver ved med at inspicere i Iran. Fordi hvis det lykkes at få stoppet det, så er der ingen tvivl om, at så kan man bagefter læse i aviserne, at nu har Iran næsten atomvåben. Fordi det er, at nogen vi ikke kan lide, de har masseødelæggelsesvåben. Det er sådan set det eneste argument, som tæller i dag, hvis man vil have befolkningen til at gå med i en krig. I hvert fald, hvis de skal amerikanerne med til det, så kan de sige, at hvis de får atomvåben, så er det farligt. Nå, så FN's og det internationale atomenergiagenturs inspektion i Iran er det hammervigtigt at holde fast på. Men det er ikke nok. Det hjælper ikke. EU siger godt nok, at de vil modarbejde de amerikanske sanktioner. Men i realiteten, så handler EU via EU's firmaer, der har sæde i EU, de handler ikke med Iran længere. Det er de holdt op med på grund af blokaden. Fordi hvis et firma handler med Iran, så kan de ikke få lov at handle med USA. Og så må de jo vælge, vil de helst sælge en lille smule til Iran, eller vil de hellere sælge til USA, som måske køber noget mere. Det er så grotesk, så sådan en humanitær organisation, som har samlet penge ind til legetøj til en flygtningelejr i Afghanistan, de kunne ikke få sendt det derned. Fordi så skulle det jo lastes ind i en iransk havn og køres med lastbil det sidste stykke. Og de kunne ikke finde et fragtselskab, som ville sejle varer til en iransk havn. Det tog et halvt år, så fandt de en løsning med nogen, hvor det blev losset over fra et skib til et andet i internationalt farvand et sted, så der er ingen helt, der ved, hvor det skib kom fra, der sejlede det ind. Så det kan godt være, at EU siger, jamen vi skal stadigvæk handle med Iran, men realiteten er,
at blokaden er effektiv. Og at iranerne, de får ingen penge, for de kan ikke sælge noget. Og derfor så er de i krise af helvede til. Og derfor så overreagerer de. Og derfor så optrapper konflikten også. For nu siger de jo så, jamen, så bliver vi nødt til at begynde at berige uran yderligere, så vi også kan producere atomvåben. Fordi at så håber de, at så vil EU gå ind og gøre noget mere. Og EU kan ikke gøre noget mere. Nå, hvad sker der så? Jamen, så sker der det, at da Iran så sender et olieskib med olie, som så kan raffineres på et raffinaderi i Syrien, så tager englænderne det. Gibraltar, de laver lige om på deres lovgivning dagen før. Og så sådan at det efter Gibraltars lovgivning, så kan man gøre det. Og så går englænderne og amerikanerne ind. Det er amerikanerne, der beder om det, men englænderne går ind og beslaglægger det her iranske olieskib, der er jo på kæde. Og englænderne begrunder det med, at iranerne bryder EU's blokade imod Syrien. Og nu er det EU, der laver blokade mod Syrien. Det er ikke en international blokade. Det er ikke FN, der har vedtaget en blokade mod Syrien. Det er ikke efter international ret, at man kan lave sørøverier, fordi at man har, i et land har sagt, at vi må ikke handle med et andet land. Nå, iranerne, de gør så det samme. Så kaber de et britisk skib ned i Hormuzstrædet. Og nu sker det jo jævnligt, at der er skib, der bliver tilbageholdt. Og sådan. Det plejer man at finde løsninger. Nogle gange tager det lidt lang tid, men man finder løsninger og sådan. Og ikke militære løsninger. Men der er altså kræfter i gang, der vil have en militær optrækning. Og amerikanerne lurer i baggrunden og forsøger at få den her militære optrækning mod Iran. Så nu bliver der sendt en flådestyrke derned, og den danske regering er positiv. De har så endda fået vedtaget nu, at man kan sende bidrag til andre landes flådestyrker, uden at det skal behandles i Folketinget. Det skal bare lige vendes i udenrigspolitisk nævn. Og så sender man skibene derned, og det er selvfølgelig ikke en krigshandling, men hvis det bliver optrappet, så er de bemyndigelse til at skyde og dræbe. Og så har vi optrappningen, som der jo er kræfter, der ønsker. Og jeg tænker, at vi skal forlange af vores regering, at de optræder ordentligt i forhold til at nedtrække konflikten med russerne, og at de også prøver både i EU og i forhold til Englands flådetransport der at sige nej, den her konflikt skal løses med fredelige midler og ikke med en optrækning af konflikten, hvor vi sender et dansk krigsskib udstyret med missiler og så videre. Men vi kunne da gerne bidrage med en diplomat, hvis vi bare havde nogen stadigvæk. Men forsøg at finde fredelige løsninger, og det er ikke det, regeringen gør. Så det vi skal, det er, at vi skal lægge pres på vores regering for at sige, jamen konflikter, de skal løses med dialog, og de skal løses med internationale aftaler igennem FN-systemet. Og det tænker jeg, det er det krav, som vi skal gøre for at reducere faren for atomkrig. Og så må jeg undskylde, det blev for langt, men nu bliver jeg sgu grebet af det. Ja, og så skal vi give vi spørge om noget. Jeg har et spørgsmål omkring FN. Ja. Jeg har været i Cuba mange gange, og jeg interesserer mig meget for Cuba. Og hvert år så har FN en afstemning i FN-forsamlingen om blokaden mod Cuba skal ophæves. Og den bliver vedtaget af stort set alle lande, undtagen USA, og så måske et eller to, tre lande mere. Sådan har det været i omkring 15 år. Så der sker overhovedet ingenting. Altså, vi har ligesom den samme afstemning år efter år efter år. Der sker ingenting. Og et flertal af andre ønsker den blokade ophævet, men USA har ikke
ikke blot, altså har ikke engang sagt, at de vil ophæve den, de har strammet den her under Trump. Så jeg synes, det viser da, at FN ikke kan gøre så meget, og hvad kan de egentlig gøre, når de ikke kan få opbakning til at hæve en lokade, som stort set alle verdens lande er imod. Ja, og Jytte? Ja, vi siger den... Det er fordi, du nævner det der med, for det er jo faktisk USA's blokade, det er faktisk til dem, der måske ikke ved, det er USA, der har blokadet med Cuba, og det er så Cuba så tager op i FN's generalforsamling hvert år og beder om at få forsamling til at sige til USA, at de skal ophæve den der blokade, ikke? Og der er faktisk de sidste mange år, er det kun to lande, der stemmer imod, og det er USA og Israel. Så det var det rigtig før i tiden, var der nogen flere, der var med til at stemme ud, men de sidste mange år er det faktisk kun til. Så det viser bare, at USA sådan set er lidt ligeglade, ikke også? Altså jeg tror også, men jeg synes, jeg er jo enig med, og det er dig, der snakker om, at FN-systemet er vigtigt, ikke? Altså at man taler sammen også, og men man skal bare vide, at de her store magter, de skal afsløres, ikke også? De gør ikke noget, fordi de ser sig som ligeværdige parter i noget, ikke også? Altså, jeg tror også, at en af grundene til, at USA smed atombomberne over til Hiroshima, samtidig i tiden, det har selvfølgelig været på grund af krigen og noget hævner og så videre og så videre, men det har også været for at markere sig som en internet, altså som en international supermagt, ikke også? Altså, som, ikke var til at bide skænderne, og det kører stadig det her, jeg tror, og derfor tror jeg altså, at det er vigtigt, men det er også vigtigt at få det frem, på det mere frem i lyset, hvad det er, der egentlig bliver gjort der, og der bliver gjort af forsøg på at ændre ting. Yep, og det er hvad vi har et svar fra Kurt fra FN. Ja, men du har jo rejst også en del på Cuba, og elsker landet af det, befolkningen, og de er rigtig hårdt ramt af sanktionerne, og de er jo nu med den der spørgsmål-loven, der er, at de, som blev vedtaget i midt i den specielle periode i 90'erne, hvor USA troede, nu kan de så knække dem, nu har de ikke sovjet til at støtte dem længere. Men der er jo ingen præsident, der har tiltrådt den her yderligere stramning før det her i år, hvor Trump gør det. Og det gør, og det blandt tidligere var med, ikke, men den ikke er blevet vedtaget, det er jo fordi de europæiske lande har været imod. Og været meget kraftige og for EU været meget kraftige imod de sanktioner på det her. Så der har været nogle stærke internationale kræfter for det. Den stramning, der går på nu, det er jo, at firmaer, især inden for turistindustrien, som er den stærke industri i Cuba, og den voksende industri, europæiske firmaer, der går ind og sætter gode ting og sådan noget, at de bliver så straffet økonomisk af USA på det, og de skal være med til at betale nogle af de erstatninger. Så USA har jo aldrig været villige til at gå ind og lave et forlig omkring jordreformerne og hvad ellers der skete der i 60'erne. Men hvis man så går ind og får turister, eller bygger hoteller nu for europæiske firmaer, så kommer man lige pludselig til at betale nogle af de erstatningssager, der er i det. Og det var den yderligere stramning, der ligger der i. Men der har tidligere været pres for EU-systemet, og men som du også siger, jamen de afspejler jo FN på godt og ondt, at det er jo et... FN er vigtigt, fordi vi samlet ser alle lande, og vi kan få sådan en sag også at diskutere hver eneste år, uanset at det ikke lykkes med det. Men det er afskaffet. FN afskaffer jo ikke verdens magtstruktur. Nej. Poul? Ja, jeg har kommet til en kommentar til USA, Carsten, om Rusland. Ja. Altså, når Putin går ind i krig der og overtager krigen, ikke? Så er det et brud på folkeretten. Ja. Og når han så støtter at oprøre i Øst-Ukraine, prøve at oprøre, Så synes jeg, at det er i orden, at EU laver sanktioner mod Rusland. Fordi at vi kan ikke have, at
at ledere af andre nationer, de sådan tiltager sig sådan nogle rettigheder og lige snupper et land fra tid til anden, hvis de har lyst til det. Uden at det, så skal der altså komme sanktioner. Altså, jeg tænker jo, at jeg er helt enig i, at det var brud på folkeretten, da russerne tog Krim. Jeg tænker, det er fuldstændig parallelt med, da Vesten de gik ind og løsrev Kosovo fra Serbien. Hvis vi taler om folkeretsligt, så er der ikke nogen forskel i de ting. Og derfor så tænker jeg også, at hvis man så skal agere konstruktivt i forhold til det, så er man nødt til at prøve at tænke, kan jeg vide, hvorfor russerne gjorde det? Og den fortælling, vi har omkring Ukraine, den er jo sådan i den danske presse, at konflikten starter med, at russerne tager en. Og sådan er det ikke. Der var gået masser af ting forud i Ukraine, som hører med i at forstå, hvad det var, der skete. Og det tænker jeg ikke, jeg vil sige, vi skal ikke snakke om Ukraine, det kan vi bruge helt møde til. Men jeg tænker, det er vigtigt, at man tager den fortælling med. Og jeg er helt enig i, at det var brud på folkeretten. Så tænker jeg noget andet. Du siger om det der med FN. At når vi sådan, så siger, jamen det er vigtigt med FN, og når vi så også må sige, og så kan vi ikke helt bestemme, hvad USA skal gøre, så er det jo fordi, alternativet til, at man prøver igennem FN, det er jo at sige, jamen det er den stærkeste ret, der gælder. Og det er netop at sige, så lad USA gøre, hvad de vil. Så alternativet til FN, det er værre. FN er ikke stærkt nok. Hvordan kan man så gøre noget ved det? Ja, man kan jo se dem i hvert fald, som gerne vil have, at USA skal gøre, hvad de vil. De gør, hvad de kan for at nedvurdere FN, for at kritisere FN, for at tage pengene fra dem, for at sige, det duer ikke. Og jeg tænker, at man skal gøre det modsatte. Fordi den eneste magt, FN har, det er sådan set den folkelige opbakning fra folk i alle landene, som ikke vil have krig, og som vil have fredelige løsninger, og som ikke vil have, at jorden går under i forurening og klima- og drivhuseffekter, men som forlanger, at man skal gøre noget ved det, og overholde Paris-aftaler osv. Så det, vi skal gå ud og gøre ved det, det er, at vi skal prøve at give noget opbakning til FN, som er med til at lægge et pres på USA, sådan at de også bliver nødt til at opføre sig ordentligt. Og det er ikke sådan, at vi så kan sige, jamen nu har vi magt, og nu kan vi komme og sætte den amerikanske præsident i fængsel. Men det er det bedste, vi kan gøre, og vi gør det alt for lidt. Jeg tænker, at et af de store problemer med FN, det er jo lige præcis vetomagterne, fordi at altså jeg er enig i, at FN det er en vanvittig vigtig institution, og det er det bedste, vi har, ikke, også at gøre med. Ja. Men Sikkerhedsrådet er et problem, fordi at de har vetomagt. Og det er jo bare sket i utallige situationer, hvor man kunne have reddet menneskeliv, så er der en af stormagterne, som er Rusland eller USA, som der har en interesse i at stoppe et eller andet, om det så er en humanitær institution. Ikke? Jeg siger, det er altså en god idé, vel? Men det kan være mange former for hjælp, og jeg tænker, det må være det samme med Cuba. Jeg kender ikke så meget til, hvad der foregår, men at det er lige præcis selvfølgelig USA, der blokerer, fordi at det er USA, der har en blokade, men også at de er vetomagt, så har de jo så retten til at blokere. Jeg tænker bare, at det er vetomagten, som man ligesom skal prøve at gøre et eller andet ved, og det er jo mega svært, der er sindssygt mange teoretikere, der har prøvet at komme med alle mulige idéer til, hvordan man kan komme omkring den, og det kan man ikke, fordi at man kan veto og gøre noget imod vetomagten, ikke? Altså, men der er sådan et princip, som der er begyndt sådan at florere, i hvert fald i international politik, i litteraturen, som ligesom der er responsibility to protect, så er der nogen, der begynder at tale om responsibility not to veto. Så altså, at man skal begynde at udbrede en forståelse for, at det moralsk ansvar ikke at veto bestemte tiltag, som der fremmer, prøver at fremme freden, ikke?
og det så derimod skal være op til generalforsamlingen, så det bliver en rigtig demokratisk beslutning inden for FN, om der skal stemmes for eller imod en eller anden given beslutning. Altså ikke, at jeg har løsning på, hvordan vi kommer det, men jeg tror bare, hvis, altså jeg tænker, at det kunne være en måde, man kunne begynde at arbejde frem. Men er det ikke lidt svært? Fordi jeg tænker, når de der lande har vetoret, så er det vel også noget med, at, at FN er jo kun noget værd, så længe de store magter også respekterer og accepterer FN's beslutninger. Hvis man nu forestiller sig, at man fjernede vetoretten, og så FN vedtog, at nu skulle Israel trække sig ud af de besatte områder, og USA ikke kunne nedlægge veto, vil man så ikke få en krig med USA? Jo, eller... Altså, jeg tænker, hvis at på et tidspunkt, der var Sovjetunionen, de var blevet sure, og de havde trukket sig ud af FN, så de kunne ikke nedlægge veto. Og så fik vi Koreakrigen, og det var sgu da amerikanerne imod Korea, og så var det imod Kina på det tidspunkt, for det var, der var det... Nå, men så derfor så kan vetoretten fremstå problematisk, og den er problematisk, men der er sgu da en grund til, at den er indført. Nå. Ja. Jamen, der er jo mange forsøg på at reformere FN-systemet, som du siger, han kan nedlægge veto på det. Hvor skal jeg sige, det er den sammensætning, at det er, hvor er det lige England og Frankrig, der er veto der, ikke? Og hvor er det ikke Tyskland? Men nu vil jeg kunne læse lige stille et frille spørgsmål til dig, et frille kommentar. Ukraine er vel the good guy i A-våben sammenhæng. Det har været med til at afruske og nedrøste på hermed A-våben. Tror du, Krim er blevet besat, hvis de beholdt de der A-våben? Nå, det er sgu ikke sikkert. Nej, det er sgu da ikke sikkert. Nej, det er lige sådan, det er en god guy her, der gør straffet ikke. Og det er jo lige sådan, at man kan sige, at Nordkorea, de har vel atomvåben for at undgå at blive besat. Så atomvåben virker da. Det er derfor, at landene vil have den. Nå, Tom vil sige noget. Ja, jeg vil kommentere på historiefortællingen omkring Hiroshima. I den historie, som vi kender, det er jo, at USA de var i krig med Japan, og Japan var jo, ville ikke stoppe deres militarisme dernede der, og så smider de et par atombomber, og så bliver Japan så bange, så de holder op med at være i krig. Og det var jo meget smart. Og så var der også nogen, der langt om længe tog sig sammen og kiggede ind i den japanske generalstabs arkiver, om hvad for nogle... diskussioner, de havde haft omkring, hvad der nu foregik der i krigens sidste dage. Og det er ifølge de diskussioner, de har der, så det, at Hiroshima og Nagasaki blev udslettet, det ragede dem en høstblomst. De var bedøvende ligeglade med det. De når et øje, det var sådan ærgerligt. Men det var bare, at der var en by mere, der var blevet ødelagt. De havde fået ødelagt mange byer, og nu er der røget to mere. Okay, det er træls. Og så kæmpede de ellers videre der. Så deres grund til generalstaten holdt op med at overgave til USA, derfor har intet at gøre med en atombomber, ifølge de arkiver, der ligger på, hvor man lige rent faktisk sidder og snakket om det i 1945. Det, der betød noget for dem, det var, at russerne var ved at rykke frem. Og lige til det sidste håbede de jo på, at de kunne få en eller anden særaftale med russerne, eller at russerne måske ville lægge deres kræfter et andet sted end i retning af Japan. Det gjorde russerne så ikke. Og da generalstaten så, at nu kommer russerne altså, så overgav de sig. Så det var ikke atombomber. Altså overgav sig. Ja, jo. Og der er rigtig mange af de der historier, der, som vi har fortalt ud fra, hvordan de kan have en god historie, en god fortælling af det, der kan bruges politisk til, hvordan det nu hænger sammen. Og det er det så en historie, der ikke bliver fortalt. Ja, man kan sige, så den kolde krig startede der, selvom mange historikere vil sige, at det kommer senere. Men ellers så tænker jeg på, at noget, jeg ikke var kommet ind på, oplægsholderne, det er jo, hvad det koster at have alle de her våben, ikke? Og hele spørgsmålet om konvertering, og bruge alle de midler, som de store militære magter, de bruger i våben og atomvåben, og vedligeholde og modernisere det, det er jo ekstremt. Og det er jo et af de bedste argumenter for at så skyde ned. Udover at det er købespæt i jorden selvfølgelig, ikke? Men det er så næsten ikke til at bære ting på, så det
den der menneskelige evne til fortrængning, den slår ligesom igennem, så fordi at det der med, at planeten bliver udstillet, det er næsten ikke til at tænke på. SIPRI har jeg lavet årsrapporter, hvor de har beregnet, at bare 10% af verdens rustningsudgifter, det kunne løse af skælder i verden, FN's verdensmål. Men det er derfor, at jeg synes, at man skal ligesom have lidt sløjfe med omkring økonomien, ikke? Og hvad det koster. Ja. Og rejse krav om konvertering. Også fordi det er jo også noget af det, som kan slå igennem og syde noget i FN, fordi at størstedelen af FN's medlemslande består jo af rimelig fattige lande, som har fattige befolkninger og har store problemer med at opfylde de almindelige sociale behov, økonomiske behov for deres befolkning og sundhedsbehov. Ikke? Så derfor er der jo et massivt flertal for at gøre noget ved det. Og argumentet skal ikke kun være moralsk, det skal altså også være lidt, at det handler om at skabe udvikling og rettigheder for verdens befolkning. Ja. Og det, den er jo sat i stå på mange måder. Det kan vi jo læse igennem de historier, vi får fra syden. Ikke? Jamen, det vil jeg nævne jo som et opgave omkring Asien. Jeg synes, vi sidder meget her med det europæiske perspektiv og til Rusland og glemmer lidt Asien. Det er jo Gud forbyde det, men det er jo mange, der siger, at det, hvis der kommer en tredje verdenskrig, så starter vi i Asien. Så tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt at have fokus på de konflikter, der er i Asien. De konflikter, der er også den oprustning, der sker derude. Og det overhovedet konflikten er jo USA og Kina derude. Og Kina er jo voksende magt. Og USA er jo også i sin omfang på Stillehavsområdet derude. Og en hel masse lande derude har bygget. Så jeg tror, det er et vigtigt fokus. Vi har en meget lidt dækning af Asien i vores mediebillede. Vi er meget som Europa, Nordatlantisk centreret, men ret vores fokus i den retning. Jeg er ikke på nogen måde Asien ekspert, men prøver at sætte mig lidt mere ind i det forsøg, ud fra den bevidsthed om, at det er jo, der er så mange konflikter, der er man ikke mellem landene, og det kan vinde til det. Nordkorea har selvfølgelig været rigtig meget med, men der er mange andre. Helge? Ja, og det er jo sådan noget af det, som jeg også mener, vi skal følge meget med i, ikke? Fordi mange tror, at SCO, det er bare en dansk cykel, ikke? Men altså SCO, det er Shanghai Cooperation Organization, og der er russerne og kineserne meget længere frem i et samarbejde og udvikle det, og har jo en samarbejdsaftale også der, ligesom omfatter mange af de der asiatiske lande, ikke? Og det kan man jo se nu, hvorfor besøger Trump Danmark? Ja, det er jo for at begynde at militarisere Arktis også, ikke? Og man kunne jo se, hvor meget de var imod, og hvor meget vi fik stoppet, at kineserne skulle begynde at lave investeringer på Grønland. Det er jo næsten stoppet helt, når man dysser det i hvert fald ned, at de udbygger landingsbaner og så videre, nu ikke har købt nogle lufthavne og så videre. Men man kan jo se nu hele Huawei-konflikten, ikke? Og med Silkevejen, hvor amerikanerne går imod, at kinesisk imperialisme nu også rammer Europa, ikke? Med at Italien går med ind på Silkevejen og så videre, ikke? Men det er netop det, der viser også, at der er jo så mange konflikter nu med, at Trump han gider ikke Europa. Men altså situationen er jo også, at Europa gider ikke Trump. Og at det er jo den vej, som vi også snakker om, når vi snakker om, at vi skal finde en alternativ sikkerhedspolitik, som behøver ikke at være EU's. Men altså, vi skal finde en europæisk sikkerhedspolitik og en nordisk sikkerhedspolitik, hvor vi står på egne fødder. Og der er jo netop de åbninger, de giver nu med konflikten mellem Europa og USA på for eksempel Paris-aftalen på miljøområdet, jo ikke? Og alle kan jo se, at USA kører deres egen løb, men at det er jo fuldstændig en fuldstændig skåbelig vej, de kører, ikke? Og det gælder jo på mange af andre områder, vi har set med atomaftalen med Iran og så videre, ikke? Hvor de jo generer for eksempel ØK vi kan jo ikke have Mærsk til at sejle rundt med varer til Iran nu, ikke? Og de har jo masser af handel, ikke? Og masser af transportopgaver dernede. Og det forhindrer de amerikanske sanktioner imod Iran-handel osv. Og vi kan se det på Nord Stream 2-aftalen, ikke? Hvor man sanktionerer alle, der går ind i at lave noget for at udvikle Nord Stream 2-aftalen. Ikke? Og, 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 og,
i forvejen har Rusland og Tyskland jo en gammel olierørledning, som er allerede 40 år gammel eller sådan noget. Det er jo ikke noget nyt det der. Vi skal bare ud nu og politisere det og problematisere det. Men det gør jo, at der er mange europæiske interesser nu, som synes, at ikke kun fredsbevægelsen synes, at det er Trump, han laver det helt trumpet, men der er jo mange interesser nu, der synes, at den vej amerikanerne går. Lad den gå den, og så lad os prøve at finde ud af noget alternativ, ikke? Men hvad synes jeg, at vi skal bygge på det der? Og det er jo det, vi er i gang med, både på det nordiske område og også på det europæiske område, at prøve at finde vores egen sikkerhedspolitik og stå på egne ben, ikke? Men læg mærke til, at det er den danske regering ikke med på. Der er en lang historie for, at i EU, der har det været Danmark og England og Spanien, der primært har holdt på, at man skal følge amerikanerne i tykt og tyndt. Og franskmændene og tyskerne har argumenteret for, at man skal varetage europæiske interesser, og det er ikke nødvendigvis det samme som amerikanerne. Vi så det i spørgsmålet om Irak-krigen, hvor Tyskland og Frankrig ikke ville være med til, at USA måtte føre krig mod Irak med FN-mandat, mens Danmark og England og Spanien, de bakkede helt op om USA. Og det er det samme, vi ser i Iran-konflikten nu, hvor englænderne, de agerer på amerikanernes vegne, og danskerne bakker op og synes, man skal støtte den engelske flådemission osv., og tyskerne og franskmændene forsøger at kalde til fornuft og sige, nej, vi skal ikke som EU engagere os i en konflikt, og vi skal i hvert fald ikke gå i konflikt for amerikanernes skyld i Iran. Så også der tænker jeg, at vi skal prøve at råbe den danske regering op og sige, at de er altså på gale veje, hvis de stadigvæk synes, at vi skal altid følge amerikanerne. Det var en kommentar til Iran, og det må jeg tage lidt østlig perspektiv på. Kineserne i Iran er jo færdigheder. Så de har jo en stor opbakning fra Kina, som jo også giver en sådan konflikt i det område. John? Ja, så jeg synes også, man taler for lidt om Israel, altså fordi at Israel spiller jo også en vigtig rolle som krigsopviser, vil jeg mene. Altså de gerne selv, de er klar til at sende jægerfly og raketter mod Irak, men de vil gerne have amerikanerne gøre det i stedet for. Det er jo frygteligt at se på, også den måde, man freder Israel, og det er jo nærmest tabuemne at repræsentere Israel. Det er jo skyld på det værste. Og så kommer der også hele tiden løgne, fordi vi bliver fyldt med løgne, og man skal jo ikke tro, at CIA er blevet nedlagt. Tværtimod, de har jo aldrig haft et større budget end i dag. Kalder sig bare noget andet, og alt det der, og så kanaliserer penge på en anden måde, men der udbredes jo også nogle løgne, fordi at Iran har jo sagt, at de ønsker ikke atomvåben, men det hører man jo aldrig omtalt. Der er mange påstår, at de har dem allerede, men de har jo politisk erklæret, at de ønsker ikke atomvåben. Det synes jeg ikke, man hører. Og hvorfor? Det kunne jeg godt tænke mig at få svar på, eller bud på. Jytte? Ja, jeg er enig i det der med, at fokus bør være mere på Asien. Og jeg tror også, at det kom det fremadrettet. En ret interessant er vel også, at så vidt jeg forstår på det, jeg kender ikke så meget til det område, jeg har hørt det og læst af, at Kina faktisk ejer en stor del af USA's gæld. Så der er også stadig i alt det, der også med nærmest. Men grunden til, at jeg egentlig markerer, det er fordi, at jeg vil lige, nu har vi snakket, hvad det er inde på noget omkring Cuba, og så jeg er næstformand i Dansk Cubansk Forening, og vi bare lige fortælle meget kort, for jer, der ikke måske ikke ved så meget om det, men hvad det der blokade egentlig går ud på, og så hvad det er, det er spørgsmål for. Blokaden har været der i mange år, og det er den, som vi snakker om, at du så hvert år beder det igen om, og det her år.
at sige, at USA skal ophæve det. USA for eksempel, de har nogle regler om, at man ikke rejser, eller man ikke indfører varer direkte fra Cuba, man ikke rejser direkte med landet imellem og sådan noget. For eksempel er der nogle kubavenner i USA, der hedder Præster for Fred, som hvert år rejser ned igennem USA og tager ting med til Cuba. De skal over grænsen til Mexico for at komme til Cuba. Altså, og et skib, der anløber havn i Cuba, må ikke anløbe i amerikansk havn, USA-havn, de næste to år. Sådan nogle, og det er de regler, der har fungeret i mange år, som Cuba er sådan en blokade af dem, og så det gør det besværligt for dem at handle med andre, ja. Også af andre end USA. Det, som Helle Spørgsmål-loven så kan handle om, det er, at den har været suspenderet, det har været en del af den her blokadelov, men har været suspenderet indtil videre, den har Trump så sat i værk, det er, at lande, eller firmaer fra lande, der handler med Cuba, kan blive straffet af USA, hvis de handler med bestemte foretagende i Cuba. Det er jo sådan, altså Cuba går, altså der er to lande, Cuba og Danmark for eksempel, det er også firmaer fra to lande, der handler med hinanden, og så går USA som tredje part ind og blander sig i det forhold. Det er så den nye, som den har Dansk Landsforening har lavet en underskriftindsamling, har blandt andet også fået nogle flere politikere til at stå under på den, imod den her lov, og køre den med. I kan gå ind og se på kubavenner.dk, læse mere om det her, ikke også, og ellers så følge med. Her i efteråret, så rejser Kuba sikkert den der blokade lov igen i dens generalforsamling, og resultatet bliver meget. Ja. Ja, det var jo i Iran, hvor du siger, at de har ikke startet et krig, og har ikke ambitioner om det, men også jo, det har jeg klart. Så var det sådan set. De ikke har atomvåben, og de ikke ønsker at have atomvåben, nej. Men de har altså vælt ud af uger, nu har de beriget uran op over den der branche, som de ellers havde aftalt, at de ikke ville gøre. Og det er altså, så opnår de det, der man kalder våben. Nej, så skal man nu lave plutonium. Det er det. Nej, men man kan også bruge uran, beriget uran. Det gør man jo i Hiroshima. Man bruger både uran og plutonium. Jeg tror, vi er inde i noget teknisk, men det politiske i det, det er, at Iran har overskredet de grænser, der var aftalt, formentlig som et forsøg på at skabe furore for at få en protest imod, at det er den forkerte vej, udviklingen går, eller muligvis. Og at det er selvfølgelig dumt og træls. Men problemet er, tror jeg, at de er desperate, fordi de har ikke nogen penge, og deres befolkning vil skulle gerne have mad på bordet. Ja. Og oliepriserne falder ligesom i Rusland. Så det er jo lige meget, at vi kan ikke sælge olie. Tom? Ja. Da de sælger sig gang i nede i Iran, det tror jeg også er et spørgsmål, at der er mange holdninger dernede, der man egentlig skal med de ting, man nu har. Og med deres religiøse styreform dernede, der i og for sig ikke har atomvåben ud på deres religion. Det er jo sådan et tilfælde på, at religion kan gøre noget godt på våben. Men Iran har også erklæret, at de går ind på en arabisk atomvåbenfri zone. Og det er der jo temmelig store dele af vores jordklode, der bare består af atomvåbenfri zoner. Og der har man så startet en proces dernede om at få en atomvåbenfri zone, der dækker over de arabiske områder der. Men der skulle den proces har været temmelig langsomlig, fordi der er hele tiden to, der stemmer imod USA og Israel. Men ellers er der ret god opbakning hernede. Og selvfølgelig vil det kræve, at der kommer nogle løsninger på en hel del flere problemer, inden man kan lave den zone. Der er lige nogle sikkerhedsproblemer og noget andet, man skal have styr på i forhold til alle de lande dernede. Men processen bliver genstartet her til efteråret, efter at have stået i stampe siden 2012. Og så er der berammet næste møde her til efteråret i november omkring en arabisk atomvåbenfri zone. Så
der var måske også noget, man kunne bakke op omkring, at den proces kommer i gang igen. Og hvad så med Israel? Ja. Okay. Nu kom vi jo så lidt tilbage, fordi det var Gaddafi, der var talsmand for, at de skulle arbejde med det der, ikke? Og det blev jo ligesom stoppet lidt. Kit? Jeg kunne godt lige vende tilbage til det der med de her atomvåbenfri, eller med de der nedrustningsaftaler, der er. Ja. Og hvorfor det er så vigtigt. Fordi det er kun vigtigt, at hvis der kommer krig, eller hvordan skal de der nedrustningsaftaler og missilskjolde og hvordan skal det kunne forhindre krig? Altså det er jo kun hvis der bliver krig, at det har en betydning. Hvor? Nej, det er ikke det er netop for at forebygge krig, at man har de der traktater. Det nedsætter de traktater, der har været i funktion, og er i funktion stadigvæk, de nedsætter risiko for at starte atomkrig. Både bevidst og også ved fejltagelse. Man aftalte jo også, at der skulle være kontrolbesøg hos hinanden. USA har været, amerikanerne har været på besøg i Rusland for at overvåge, at de skrottede de atomvåben, de havde aftalt med dem, og vice versa. Så det er altså forebyggende. Det er sådan, at man siger, at i krig og kærlighed, der gælder alle midler. Og jeg tænker jo også, at sådan en aftale, den er god for at undgå krig, fordi den er jo et udtryk for, at man faktisk kan snakke med hinanden og kan aftale noget. Og hvis man så også, som Poul siger, kan kontrollere, så behøver man ikke det her alarmberedskab og tro, nu angriber de os sgu nok. Men den dag, der så kommer krig, så er de aftaler ikke det her papir værd, de er skrevet på, fordi så bruger folk eller landene de våben, de har, hvis det er nødvendigt for at undgå at tabe. Så derfor så, vi skal have internationale aftaler, og vi skal presse på for dem, og det er for at forebygge, at vi kommer ud i krig. Og hvis det så også kan føre til, at man får fjernet store grupper af atomvåben, ligesom INF-aftalen jo faktisk fører til, at man destruerede en hel klasse af atomraketter, jamen så er det der jo ikke, hvis der kommer til krig. Ja, vi så jo i sin tid Reagan og Gorbachev, de mødtes jo på Island i Reykjavik, og det var jo heller ikke den til at forestille sig, at prøve at høre, hvad der skete, fordi Reagan, han stod jo virkelig også som en bad guy, ikke? Som lille af det onde, ikke? Og så lige pludselig, så lavede han aftaler. Men kunne man måske forestille sig noget samme af Trump, fordi han er jo presset, at han lige pludselig vender på en tallerken og begynder at lave aftaler med Putin. Måske skal man konkludere, at de fjendebilleder, vi har, er lidt for unuanceret. Ja, men altså, men det er jo, han er jo forretningsmand, hvis han kan se sin fordel i det. Så lige pludselig kunne man da godt forestille sig det. Fordi jeg tror, at nogle af de værste høge, også i USA, undskyld, jeg siger det, det er faktisk demokraterne. De er jo også dybt involveret i hele det her militærindustrielle kompleks og oprustning og NATO-systemet. Jeg synes, det der bekymrer mig mest lige nu, det er, at det bliver mere og mere bilateralt. Altså, det er aftaler mellem lande, og det er aftaler mellem supermagterne, USA og andre lande. Og, Trump, det er jo det, han vil. Og det er jo med til at skabe flere splittelser i verden, fordi man kan, det gode gamle romerske princip, det er der hersker. Altså, det er jo amerikanerne og Trump køber i dag. Og der er det at bakke op, om det er multilaterale, om det er Europa, eller om det er i Norden, eller det er allermest i FN-systemet, at vi kæmper for at udbygge og bevare det system. Meget af det handler om, at øjeblikket bevare, det vil sige, en multilateral verdensorden. Det er under pres. Jeg vil gerne høre lidt om hvorfor FN ikke går ind og melder omkring konflikten mellem USA og Venezuela.
kan du sige, det har jeg ikke set i omkring. Det har jo selvfølgelig været om i FN-systemet, på det, og nu er jo bare USA, altså, jeg synes jo, Venezuela, det er jo kompleks problemstilling, som det er nu. Nu har vi heldigvis sådan en nabolag, der er meget aktiv og har de stridende parter til bord, så eller de to parter, der er i Venezuela. Jeg kan sige, jeg har meget sympati på Cuba, men jeg er sgu ikke så sikker på, at Maduro kan fylde derude i sympati. Jeg synes, det er et virkelig skråplan, det er der. Men man skal selvfølgelig også passe på med de sortfølgeligheder. Og det er ikke en konflikt mellem USA og Cuba. Det er mere, eller USA og Venezuela, det er mere kompleks størrelse. Der er det. Jamen altså, der er jo alvorlige menneskerettighedsspørgsmål i Venezuela, som vi i hvert fald kan læse i. Befolkningen, der flygter, kæmpe flygter til de her et af de helt store flygtningeproblemer i verden. Vi taler sgu ikke så meget om det i Danmark, men det er det. Det er en af de helt store områder, vi har haft fokus på Mellemøsten. Det er også fordi, det påvirker os. De kommer jo hertil, at venezuelerne, de flytter til de andre lande, Colombia, Peru, man begynder at lave nogle ting at købe. Så det er jo en oplagt FN-sag. Men lige hvad FN har gjort, det kan jeg ikke lige svare på. Men det er helt klart, at FN ikke har været. At de er involveret? En involveret, ja. Flygtninge og kommissariat, selvfølgelig. Fordi det er jo, nu er det, det har vi jo så ikke snakket om, vi har de store FN-system omkring. Vi har jo alle vores hjælpeorganisationer, som laver et fantastisk arbejde. Og nogle gange et arbejde, vi ikke nævner, så har vi jo været både med UNICEF og med udviklings-UNDP og hele de udviklingsorganisationer for os, og så flygtninge og kommissariatet. De er virkelig i gang for at hjælpe alle de flygtninge, der kommer fra Venezuela. Så ved du ikke, at Venezuela faktisk lige før jul sidste år sagde, at dem, der gerne ville tilbage til Venezuela, det kunne komme, hvis det fly til rådighed, og at der kom, jeg kan ikke huske antallet, men kom fra flere forskellige sydamerikanske lande, som faktisk kom tilbage til Venezuela, fordi de havde fundet ud af, at det var ikke så nemt at være immigrant i andre lande, og det var svært at få arbejde, og det var svært at blandt andet at få sundhed, fordi Venezuela har jo et sundhedssystem, der minder lidt om Cubas, at det er gratis, og det er det jo ikke i de andre lande. Så der var mange, der flyttede hjem igen til Venezuela, fordi de var blevet syge. Og der er stadigvæk millioner udenfor. Men der er stadigvæk mange udenfor. Og det er jo fordi der USA de facto har lavet en blokade mod Venezuela. Det er ikke en erklæret blokade, men den er der, og det betyder, at der er varemangel i Venezuela, og at de mangler fødevarer blandt andet. Så. Men det ønskværdighed var jo, at man kunne holde et rigtig åbent, frit, demokratisk valg i Venezuela. Men det kræver jo parterne lidt af, at finde sammen omkring det. Det er det, man sidder og forhandler om nu, at kunne finde til sådan nogle ting. Der er ingen nemme løsninger for Venezuela. Nej, Lytte. Men de har jo haft valg. Jeg vil sige, at jeg er enig med dig, men jeg er helt sikker på, at det her altså, spørgsmål om Venezuela, det er mere kompliceret end som så, ikke også? Og det er lige for at fortælle derfra, det er i hvert fald ikke sandt. Der er fra USA's side en klar genhed, de har også direkte udtryk, ikke også? Nicaragua, Cuba og Venezuela, ikke også? Det er de der 8-3 i det område der. Og de går ind og blander sig, og den danske udenrigsminister, få timer efter, at en person udrøver sig selv til præsidentlig anden mand, ikke også? Det er jo, hvad vi normalt vil kalde et kup, ikke også? Altså anerkender den person, ikke også? Det er jo faktisk. Men det er vel bare... Hvad? Jeg siger, det er vel et udtryk for, at når der så er konflikter i landet, så kan man fra kræfter udenfor benytte sig af at destabilisere. Ja. Og så kommer der konflikter, og
de har tendens til at blive optrappet, og sådan at man kommer til at synes, de andre er onde, og ligefrem måske vil slå hinanden ihjel. Plus at der kommer nød og elendighed og sult og så videre. Og til sidst så er det ligesom et gammelt ægtepar. Det er ikke til at finde ud af, hvem der begyndte, men det er i hvert fald den andens skyld. Og så er der ikke længere nogen god løsning. Og det er der, man nåede til Venezuela, og sådan har det været i, jamen, de fleste krige er sådan set startet på den måde, og bare se, hvis det fortsætter i Hong Kong, så er det der om 10 år. Jamen altså, da det så er kuppet ikke lykkes dernede, og så ender det så, Og så fortsætter det i Syrien, der lykkes det heller ikke, og derfor, men konflikten fortsætter, og krigen kan blive ved i uendelighed. Men mit spørgsmål gik faktisk på, hvordan det kan være, at det ikke er... Jeg har ikke hørt, at det har været taget op i FN. Det har vi ikke sikkert. FN har lavet rapporter. FN har også lavet en rapport, som bliver meget skarpt kritiseret af dem, som holder med Venezuela. Mm. Og det er vel sådan med FN's rapporter og så videre, at de er jo også præget af styrkeforholdet og hvem der kommer til. Og man har jo da haft eksempler på også, at folk, der mente noget, som ikke passede amerikanerne, de er blevet fyret, og der er blevet udnævnt andre kommissærer og så videre. Men i hvert fald så har FN faktisk lavet en rapport, som ikke er særlig venlig stemt over for Venezuela. Ja, de har jo lige gavet en rapport omkring overgreb i menneskerettighederne, og jeg tror, det var følgende også, hvor jeg lavede den rapport. Det var meget kritisk. Ja. Så vil du sige, jamen jeg har ikke det indsigt i det, men det er som i hvert fald det er enige om, det er en kompliceret problemstilling. Og det er jo kæmpe det ikke, skulle ikke tegne den så op i. Nej, så er det altså ikke. Hej. Nå, Tom? Ja, okay. Nå. Jeg prøver på hilsen på, så kom Peter på at snakke om de der atomvåben. Ja. Jeg vil godt fortælle en historie for Reykjavik, hvor at Reagan og Gorbachev, de mødes. Og der er også nogle mennesker mødes til at selv, fordi de har deres bagland i orden. De sidder ikke bare og finder på, men man vil nede inden for regnede og trum, for eksempel. Men på det tidspunkt, der møder de så op med en helt koks og folk bag sig. Og derfor sidder de også og taler med et godt mandat, for de ved, hvordan de har strækket sig. Men der var også lige en dag i Reykjavik, hvor de lige kom rigtig langt. Fordi de begyndte så igen at snakke om at flytte den her klasse af visiler, dem skulle vi af med. De havde atombomber i sig, der var dårligt og så videre der. Og så går det snakken videre, og så siger de, jamen hvorfor en nøjes med de der rakerer? Skal de ikke bare afskaffe atombomben helt? Og det var Gorbachev og Reagan, der sad og sagde det til hinanden. Og det er jo også en historie, man heller ikke hører hver dag. Men altså, hvis verden skal blive bedre, så er det jo lige hvad ryger der. Og jeg er en lortig verden, at vi også sådan, skal blive enige om at rydde op. Det er dem, der har magt til det, desværre. Og så sad snakken så videre om og nåede så frem til, at det kunne de godt finde ud af. Og så begyndte de så at skitsere frem, hvordan kunne du gøre det, hvordan kunne du gøre det. De kom ret langt med det, og så næsten enige om, okay, så laver vi tager det hele med på en gang. Og det er jo ikke noget, man bare gør på den ene dag til den anden, for der skulle lige lægges planer for det. Og så, da de sidder og skulle til at give en anden håndslag på det, så kom Reagan pludselig i tanke om, at derhjemme der hedder noget, der hed Star Wars-projektet. Og det var noget, der havde fået ham genvalgt. Fordi Star Wars-projektets primære formål, det var arbejdspladser til alle hans andre områder, dem, der havde stemt på ham. Så han sagde, hvis de lige husker det, det kan jeg ikke holde op med de der, det har jeg brug for. Og så kiggede Gorbachev, hun er lige på manden, går jeg ud fra. Men resultatet blev altså, at de var til at slå tilbage til nul, og måtte opgive det projekt med at afskaffe samtlige atombomber. Men de var næsten ved at gøre det. Så selv så sådan en underlig drøm om, at man godt kan afskaffe alle atombomber. Det har dem, der havde magten til det, det har de faktisk siddet og rent diskuteret. Det er ikke en utopi, det kan lade sig gøre. Godt. Jeg tænker, nu er det snakket. Ja, jeg skal lige høre, hvad er kilden til det her. Du får den bagefter. Ja, tak. Så det ikke er en røve historie. Det er ikke, jeg fortæller ikke røvehistorie. Jeg fortæller kun røvehistorie. Det ved jeg godt. Klar, du skal lade på. Ja. Annette. Jeg tænker, når Trump er så
utilfreds med det hele og siger nej til alt muligt og sådan noget. Kunne man ikke tænke sig at melde sig ud af FN sammen med Israel, så var der jo ikke nogen problemer. Ja, jeg er bange for, at vi ikke forestiller os store problemer, der blandt ville få, hvis de gjorde det. Altså FN er faktisk med til at lægge en dæmper på, hvad amerikanerne kan gøre. Og de vil, fordi den amerikanske regering skal også kunne forsvare det, de gør over for den amerikanske befolkning. Og derfor så betød det noget for dem, at de brugte meget energi på at forsøge at få et FN-mandat til Irankrigen. De har rejst rundt i verden og vred armen om på ryggen af sikkerhedsrådsmedlemmerne. Det lykkedes dem så ikke, men de brugte meget energi på det. Det var fordi, det faktisk betyder noget, hvad FN mener. Også for, hvad amerikanerne kan tillade sig. Ikke så meget, som vi ønsker. Der skal vi give FN noget mere magt, men det betyder noget. Nå. Og det var ham, der hedder John Bolton, som er den nationale sikkerhedsrådgiver. Det er ham med landårsskæde. Ja. Han står altid sammen med Trump et eller andet sted, eller rejser rundt i landet og laver kage i den. Men han blev udpeget til FN-ambassadør i 2006. Og det første, han sagde, ret utilfamatisk, at han synes, at man skulle afskaffe de øverste etager af FN-bygningen. De var jo ikke til nogen nytte. Men han holdt desværre ikke, eller han holdt heldigvis ikke ret lang tid som ambassadør. Det er selv for den gang, hvad den hovedbus var det for meget. Men han er national sikkerhedsrådgiver i dag. Ja. Nå, det jeg ville til at spørge om, det er, nu vi har diskuteret det her, hvad skal vi gøre? Skal vi gøre noget? Jeg synes, vi skal kigge lidt meget rundt omkring unge mennesker. Jeg synes, vi har et budskab at fortælle til ungdommen omkring det her med, ellers så dør hele det her ud med os. Og vi har en fokus til at fortælle det. Vi har været så meget nu til at tage hjælp på at få det rejst i FN-forbundet skoletjeneste, at vi får noget foredrag, oplysningsmateriale, måske noget spilmateriale, der kan sætte skal sige, hele det her med atomvåben på dagsordenen, når vi går ud på skoler og ungdomsuddannelser. Det vil i hvert fald godt give jer håndslag på at sige, det kan vi gøre i FN-forbundet, og jeg synes, det er vigtigt til. Det er en god idé. Tak. Ja, det er så et spørgsmål til kun, er det så noget, hvor vi ser frem mod næste år, altså hvor der er 75 år på det, og så også får noget dybt op omkring det. Altså, det siger vi hjælp med, så kan man rigtig godt næste år, kan begynde at bygge noget op, som er fokus på, og hvor virkelig sat fokus på det om et år. Ja. I det større sammenhæng. Og hvis vi vil se det, må vi bare for at kommentere, fordi hvis vi vil se noget af det materiale, vi har i skoletjenesten, så det er FN-forbundets hjemmeside, de spil, vi kører. Ja. Men jeg synes, det kunne være rigtig fedt at lave noget omkring den her tid af ordentligt. Er der nogen, der ved, om der er nogen, der har noget i gang? Jeg vil sige, at der er en pjæse om, den hedder De humanitære følger af atomkrig. Ja. På dansk. Okay. Som det er ikke også at lave, men vi har fået en oversat det ganske. Jeg kan lige prøve at sige, sådan et spil vil være. Det kunne være, at vi siger, nu den her aftale om forbud mod atomvåben, at man laver sådan et case, eller situationsspil, med forskellige positioner, hvor man så, de unge mennesker her, skal så forhandle en aftale. Det er det, der hedder minimum agreement. Ja. Og så kan vi sige, at de skal prøve at forhandle sig frem til en aftale. Det kunne være mega skrædeligt, det kunne være en forbud i to måneder. Og så får de nogle roller, de får en rolle, kunne være sådan en USA, en rolle kan være så, at de vand ved FN-vetolandet eller andre. Og det er utroligt ærligt om, at de er rigtig, rigtig engagerede, når vi vil lave de spændende de andre. Men det kunne man lave, eksempel. Ja. Godt. Helge? Ja, jeg vil også bare sige, at vi har jo set, at historikundersøgelsen af Danmarks krig, det fastslog også, at man skulle prøve på at få et mere oplyst grundlag, inden man besluttede, at Danmark skulle gå i krig, og man skulle prøve at sætte nogle tvær folketingsråd, hvor man kunne diskutere mere på et oplyst grundlag, inden man tog beslutninger om de her ting. Og nu er vi jo lige ved at beslutte igen og gå ind i Irak-konflikten, ikke?
Og der er det jo så fantastisk, at vi jo heller ikke har nogen, der kan komme med et oplyst grundlag, fordi vi har ikke noget freds- og konfliktforskning. Og nu nævnte Poul jo lige, at Ole Væver er kommet til ordet for selv i politikken, men altså, ham har man jo taget levebrødet fra, ikke? Og krig havde jo, altså det danske Center for Resolution of International Conflicts, de fik jo en bevilling i to folketingssamlinger, eller i to folketingsår, hvor de fik en bevilling over hvad hedder det, bare budgettet, det var jo ikke en løbende bevilling, det var bare tilfældigt forlig, ikke, omkring vores statsbudget, og nu hudler han igen bare på universitetsniveau, ikke, uden at have et institut, og det synes jeg var fantastisk, at vi kan gå igen med en hel valgkamp og diskutere miljøproblemer, og hvor skal vi få pengene fra og så videre, ikke? Og at der er ikke nogen, der diskuterer, om vi kunne bruge nogle af de der 2%, som vi nu har lovet Trump, at vi sparer på os med nettoudgifterne og krigsudgifterne, at man afsætter nogle af dem til at afbøde krigsproblemerne, ikke? Og siger, at i hvert fald nogle af de der penge skal der bruges til forhindring af krig og til freds- og konfliktløsning, og at vi altså kan få et diplomatisk korps, som kan gå ud og gøre noget for at løse konflikterne, inden det bliver til krig. Og jeg synes, det er jo helt fantastisk, at vi kan gå igennem et helt folketingsvalg, uden at diskutere noget som helst omkring de her ting, ikke? Når vi lige har haft historiske undersøgelser. Men det er fordi, det er jo Helle Thorning, som har bundet sig op på de 2%, og det er Socialdemokratiet, ikke, og SF har bundet op på et forsvarsforlig, som kører til 2023, hvor de også har været med til at give penge, masser af penge til militæroprustninger. Men det synes jeg jo ikke skal forhindre, at vi skal sige, at der skal sgu penge på bordet igen til freds- og konfliktforskning, og det må de se for ind på finansloven, så hurtigt det kan lade sig gøre, nu vil vi få en ny regering. Ja, for det er, altså, det er virkelig få steder på danske universiteter, at man kan, altså, du kan ikke specialisere dig. Altså jeg har taget en kandidat i international sikkerhed og folkeret, og det var det tætteste, jeg kunne finde på altså noget, der kommer på konfliktløsning, hvor der er et fredsperspektiv, ikke? Og der er også Center for War Studies på SDU, men for War Studies, ikke? Altså, ja, det, altså selvfølgelig involverer det også, det er egentlig et fint center på mange måder, det er en rigtig fin forskning, det laver, det er også fredsforskning, men bare navnet i sig selv, det indikerer jo ligesom, hvor det er, fokus ligger, ikke? Og det, altså man skal til Sverige nærmest her på, hvis man som ung menneske vil studere et eller andet med freds. Ja, jeg har hørt, der er nogle tilløb selv ude på etnografi i Moskva, ikke, hvor de har været, det hedder Human Security. Human Security, også, hvor man er lidt op på mærkerne med hensyn til at få det her ind på studierne, set, fordi ellers er det jo rigtig nok om Concilium og de andre grupper, vi har arbejdet for at få det op at stå i Danmark. Men altså, det er jo fantastisk, at man ikke fra politisk side gør mere for at få Danmark op på mærkerne igen, ikke? Ja. Til det. Ja. Så det er noget af det, vi skal tage med, når vi skal have fat i de der ordfører. Fordi jeg synes, at vi skal sige, hvad vi har prøvet at gøre for at påvirke nye regering også, ikke? Ja, vi har blandt andet skrevet et pænt brev til forsvarsordførerne i de 4 støttepartier. Mm-hmm. Og vi har skrevet et brev til forsvarsministeren og budt hende velkommen og håber, at hun vil betyde en ændring af vores politik og prøve at bringe Danmark tilbage på FN-sporet, og at man skulle prøve at løse konflikter fredeligt osv. Hun har ikke svaret os direkte, men hun har også svaret i TV, hvor hun siger, at at vi skal stadigvæk kunne gå i krig. Men hun har haft travlt med at sætte de der skidt ned til Hormuz, ikke? Jo. Men, og vi har fået lavet en film fra Tribunalforeningen før valget, ikke, hvor vi fik de 4 forsvarsordfører til at sige, at de ville prøve på at arbejde på, når de blev valgt ind, ikke, hvis de fik flertallet. I hvert fald prøve at påvirke, at de fik genoptaget en ordentlig undersøgelse af krigen i Afghanistan og i Irak, ikke, på de grundlag, som var tidligere, ikke, altså om de så vil udvide det, men i hvert fald, at der kommer en ordentlig undersøgelse, selvom vi jo var meget positivt overrasket over historieundersøgelsen. Så har man jo stadig ikke haft den der undersøgelse, hvor man prøver at placere et juridisk ansvar også for, at Danmark kan bevæge sig ud på sådan nogle krig i dag. Men det vi skal sådan lige nu, der kan man prøve at lægge pres på sine politikere, fordi det med de danske soldater til Syrien, som amerikanerne har bedt om, og det med det danske krigsskib til Hormuzstrædet, som englænderne har bedt om,
det skal på møde i udenrigspolitisk nævn her i løbet af de næste... Men det er nu, man skal kontakte sine partier og sige, at det er nok ikke lige det smarteste at gøre. Det er en soldat, jeg synes, det var til at få at støtte kurderne, ikke? Jo, men det er jo stadig, man kan sige, det er det, de siger. Men i realiteten, så er det, at amerikanerne vedligeholder krigen i Syrien ved, at der fortsat skal være udenlandske soldater i Syrien. Og bygger også mod Iran. Ja, ja. Der er jo en sammenhæng mellem, mellem tingene. Men det er der jo i hele Syrien konflikt. Den skal jo forstås også i en sammenhæng af konflikten mellem Israel og den der shia-muslimske alliance Iran, Syrien, Hezbollah. Nu snakker vi ikke Venezuela. Hvad? Nu snakker vi Venezuela, og det var komplet. Det fandt også i ja, det er det. Godt, jeg tror, vi er færdige med diskussionen, og jeg synes, det har været en god diskussion, så tak for det. Her med slut på optagelsen af mødet i Aarhus den 6. august 2019 på Hiroshima-dagen. Man kan genhøre optagelsen her som podcast på netadressen. Flygtninger og fred med citationstegn omkring. Eller man kan høre det på sin mobile via dens podcast-app og søg på Flygtninger og fred eller på YouTube på samme adresse Flygtninger og fred.